Altså, jeg kan ikke love dig, at jeg kan finde ud af det her med de taster her. Er der lyd på? Ja, det er mega fint. Jeg kan godt skrue lidt ned på den. Jeg tror, du skruer ned. Nu kan jeg ikke skrue ned. Jeg kan godt lide. Der var, skal jeg løbe. Men jeg har måske ikke startet endnu, eller hvad? Altså, man skal slukke det, så bliver sådan helt bange. Ja. Man kan ikke høre, hvad jeg siger, kan man det? Du filmer bare. Hvad siger han? Jeg forstår det ikke. Så ligger du bare og skal moren over, jeg bliver bange. Synes du? Jeg vil gerne se dig spille. Ej, vil du godt sidde her ved siden af mig? Jo, vil du godt? Please, gider du godt gøre det? Nej! Du skal ikke bare røre ved mig lige pludselig, vel? Hvad er det? Jeg skal lige læse det, inden jeg gør noget. Jeg forstår det ikke. Jeg har heller ikke læst det. Jeg har læst noget. Det var noget om et eller andet. Ej, skal man have kamera med? Åh, det er rigtigt. Ej, det er skræmmende det der. Jeg bliver allerede sådan helt bange. Er det ulækkert det der? Må jeg godt skrige? Det gør jeg også selv. Hvad er det her? Ej, jeg kan ikke lide det her. Må jeg godt blive stående her? Kommer der en der? Er du sikker? Kommer der en rundt om hjørnet? Er du sikker? Hvordan? Nå, sådan der! Nu det er forvirrende det her. Så får jeg slet ikke løbet fra nogen som helst. Hvad for en? Åh, er det den der? Ah! Til dig, mand. Det virker ikke det her. Ah, jeg er bange nu. Så nu kommer der nogen efter mig. Hvad kommer der egentlig efter mig? Jeg tør ikke rigtigt det her. Åh, det. Ha! Det siger sådan nogle mærkelige lyd. Kan man ikke få den igen? Ah! Kan man ikke bare gå sådan der? Ja. Skal man bruge kameraet til noget sådan virkelig vigtigt? Hvor skal jeg gå hen? Skal jeg hen i døren der? Hvor vil det fra? Jeg skal lige sikre mig, hvor fanden løb det er henne. Jeg er så bange allerede. Skal jeg ind i den der dør der? Nå, det kan jeg godt se. Hvad? Venstre? Kommer der nogen nu? Skal jeg helt ind? Kan man godt komme, når hun går så langt igen? Jeg kan ikke se nogen herovre, det er lidt ubehageligt. Jeg tænker, jeg skal ind ad den dør der, eller hvad? Kan man ikke det?
ulækkert det her. Ah. Jeg er mere modig end du er. Ja, det er jeg sgu da også. Jeg skal ned igen. Ej, det er rigtig ubehageligt det her, synes jeg. Aha! Det lyder ikke særlig rart, det der. De her lyder, gør det? Kan man ikke... Nej, der er sådan noget torden og sådan noget. Ah, nu kommer der en! Nå, det var bare sådan en andet. Skal jeg helt ind, før der sker noget? Ej. Gå lige op. Hvad fanden er det her? Nå, jeg skal nok gå den her vej. Hvor vej skal jeg? Men den er for... Nå, deroppe. Skal jeg den der vej? Jeg er bange for at falde ned lige lidt. Ah, løb! Nej, jeg kan ikke se noget. Hvad er det der? Det er meget, meget forvirrende for mig det her. Men det er også fordi, jeg kan ikke finde ud af at bruge det her. Skal gå. Jeg kan jo ikke komme ind nu. Kan jeg komme ind deroppe? Lad være med at logge på hele tiden. Det er lige meget. Gør jeg også? Ej, nu kommer der en! Jeg vil gerne ud igen. Jeg vil gerne ud igen! Hvordan tænder jeg på mit kamera, sagde du? Ej, jeg er så bange for, at det sker endnu. Nej, jeg skal da være. Jo, jeg tør ikke at være her. Jeg tør. Kom af! Marsch! Ej, det er så virkelig ubehageligt, det her. Ej nu! Ej, det er virkelig, virkelig... Wow. Hvor er strøm? Hvorhen? Hvor går jeg hen? Jeg synes virkelig, det er ubehageligt, det her! Ej, jeg kan ikke lide det her! Må jeg godt kigge den anden vej? Må jeg ikke? Hvor er jeg henne? Jeg kigger sgu da heller ikke ned! Hvorhen? Nej, det er noget lige der. Hvor? Den der! Der skulle da heller ikke lys derude. Nå, der. Ej, men der kommer altså en herinde. Jeg ved altså, der kommer en herinde. Ej, det gør der altså ikke. Jo, det gør der altså. Ej, nu kommer der altså en, Jonas. Ja, lige om lidt, så slukker det. Nu kommer der nogen. Nej, det er bare på klar. 10 runde minutter. Jeg kan ikke lide det her. Du må altså ikke sidde det her op nogen steder, vel? Ha! Lad være med at bruge hånden, for helvede. Jeg kigger lige op i loftet, er det okay? Jeg skal lige sikre mig, at der ikke er nogen. Ej, der kommer altså en herinde, det ved jeg da godt. Nej, kom nu bare. Jeg er virkelig en tøssebi, hvad det her det angår. Hvad? Jeg står igen. Der er altid et eller andet. Nej. Du siger bare sådan der, at du ikke vil have, at jeg bliver bange. Jeg har noget indtil videre. Jeg ved ikke. Har du det? Jeg har i hvert fald ikke set. Der er en dør derovre, skal den? Lad være med det der. Du må ikke gøre sådan noget! Ej, det er ikke fair det der, Jonas. Ja, det er da ligegyldigt. Jeg bliver da bange alligevel. Ti stille. Ej, jeg kan ikke lide det her.
Hvad er det her? Ah! Nå, der var ikke noget. Ej, det kan ikke lide det. Gerne lide det. Jeg fik derud. Vil du komme? Jeg skal nok kigge på så. Jo, vil du godt gøre det. Ej, jeg kan ikke lide det. Jeg er pisse bange. Ej, det kan jeg ikke lide det her. Ej, men lyset. Ej, på der ligger blod og sådan noget. Det er ikke så rart. Ej, de skal lade være med at smække med dørene herude, fordi det kan jeg altså høre. Men det er virkelig ubehageligt at høre. Det tør jeg ikke. Jamen, jeg kan ikke løbe fra dem. Nej, fordi kameraet det kommer til at blive sådan her. Så jeg kan ikke se noget. Det er fordi jeg bliver så pissebange. Jeg kommer ikke engang til at løbe, tror jeg. Jeg tror bare jeg kommer til at stå helt stille. Tag lige et skridt ad gangen. Det gør. Det ved jeg, der gør. Jeg bliver sygt bange. Hvad? Skal jeg bare gå? Ja, så skal du sgu da gå for helvede, fjols. Ja, tak. Ej! Åh, der var ikke noget. Jeg var sikker på, at der kom et eller andet. Vil du godt gøre det her? Nej, men jeg ved, jeg bliver så bange. Det sagde du også sidst, og så tændte fjernsynet. Jeg sagde det ikke. Kom. Du skal også lade være med at logge på. Det var. Ej, der kommer altså noget lige lidt. Jonas, jeg bliver sygt bange. Altså, prøv jeg bliver sådan helt... Ej, det er altså ikke så rart, det her. Kan jeg gå derind? Må jeg prøve? Ej, må jeg godt lade være med at gå derind? Nej. Du skal lade være med at sige, at man ikke, du ikke ved, at man kan gå derind. Jeg vidste ikke, jeg ikke huske det. Jeg kan ikke lide det. Skal jeg ikke kigge på den? Hvorfor skal jeg kigge? Ej, vil du godt lade være med at sige sådan noget? Hvad for noget? Den der lyser? Der er ikke nogen lysende ting i vinduet. Hvis du tænker på den der, det er sgu da bare pilen. Ej, jeg er sikker på, at der ikke er den herinde. Hvorfor ikke det? Ej, nu bliver jeg så bange. Jeg kigger ikke! Du er nødt til at guide mig. Jeg kan jo ikke se noget. Ah! Kan man ikke sådan... Cool! Og ku. Hvorfor gør han ikke det? Ej, han siger sådan nogle... Som om det er virkelig befriende, at der ikke er nogen. Hvad skal der egentlig være derinde? Sådan, hvis jeg må spørge om det. Ej, det kan du ikke. Det... Ej, nej. Nu bliver det uhyggeligt. Hvad? Nej, men nu kan jeg fornemme, at det bliver virkelig, virkelig uhyggeligt. Vil du godt komme og hjælpe mig? Ej, vil du godt komme og hjælpe mig? Det tager jeg altså ikke. Jeg er altså virkelig, virkelig bange. Ja, jeg er virkelig, virkelig, virkelig bange. Ej, det tror jeg altså at gøre. Ah, nej, det er lukket! Ej, hvor er det ulækkert! Gå lige tilbage.
Ej, det var klamt, det der. Må man ikke gå ind til venstre, hvor toilettet er, eller hvad? Ej, det tør jeg ikke. Hvorfor er det, jeg er så bange for sådan noget her? Er det sundt? Det kan da overhovedet ikke være sundt, det her. Hallo, du er lige nødt til at sende en snap til min storebror, at jeg sidder og spiller det her. Fordi så bliver han stolt, tror jeg. Men jeg spiller det. Ej, det er så farligt, det her. Men, ej, Jonas, det er ikke så rart. Okay. Ej, det er altså ikke så rart, det her. Ej, lad være med. Prøv at lad være med at logge på, for helvede. Jeg bliver pisse bange, når I gør det hver gang. Det ved jeg ikke. Min kamera, det er mega mærkeligt. Men kan du ikke se noget uden? Kan man ikke bruge piltasterne? Det er så meget nemmere. Nu kommer der ikke nogen ud af den dør der, vel? Er du sikker, Jonas? Jamen, det er bare fordi, jeg kan ikke så godt lide det. Hvordan var det, jeg kiggede om hjørner? Ja, så er du sgu da nok nødt til at gå lidt tættere på, ikke? Jeg kan ikke kigge om hjørner i dag. Ah! Ej, nu kom sådan en uhyggelig lyd. Men det er sådan en uhyggelig lyd, der kom. Jamen, det var ikke det. Der kom sådan en ekstrem, virkelig uhyggelig lyd. Jamen, det tør jeg ikke. Men det er der altså. OAC. Et eller andet. Ej, Jonas, vil du ikke... Du er nødt til at sidde heroppe. Du er nødt til at sidde og holde ved mig eller et eller andet. Nu har jeg fået en snap fra. Mikkel, han er sund. Så det hjælper lidt på, når man er sådan lidt bange. Så hjælper det at få sådan noget der. Ej, kan man ikke gøre et eller andet her, Jonas? Kom herover. Jo, du er nødt til at komme herover, fordi så får du chok samtidig, som jeg gør. Jo, du er lige nødt til at holde ved mig eller et eller andet. Gør det! Og jeg er altså bange. Vil du ikke styre dem her sidst? Nej, det ej! Du styrer musen! For helvede! Ej, du skal sikre dig, at der ikke kommer nogen, Jonas. Ja. Skal vi derop? Ej! Nu lukker jeg døren! Nej. Derop, kom nu. Det er fremme. Ej, det må du sgu ikke gøre, det der. Er der ikke noget lys? Ja, ikke det. Vi kan se inden det gang. Lad være med det der! Ej, jeg er så sikker på, at der kommer nogen her, Jonas. Nej, kom. Jeg lukker øjnene, så siger du stop. Ja. Kom. Ja. Så kom lige igen. Ja, der var lige edderkopsvand. Nu lader du lige være med at hoppe ned. Hvad er det der? Prøv lige se, om du ikke kan se, at der kommer han ikke herude. Så skal vi gå længere frem, jo. Jamen, du er nødt til at kigge, om der er nogen derovre. Hvordan har vi gjort? Var det E? Q? Ej, der er vist ikke nogen af der. Hvad med den anden side? Jo, der kommer heller ikke nogen ind til mig. Og nu er der ikke flere derude, vel? Nej. Nu falder han ned! Den gemmer. Er du ikke noget længere? Du er nødt til at... Niks! Ej,
Ej, jeg synes det er rigtig ulækkert. Den der. Lad være med det. Der ligger en derinde. Det er dig, der skal trykke fremad, for vi kan komme ind. Det er uhyggeligt det her! Kom nu ind! Ej, Jonas! Ej, jeg blev pisse bange. Ej, hvor du fik jeg begyndt at hælde tude. Ej, det er klamt. Ej, hvor er det ulækkert. Sidst jeg begyndte at hælde tude, fordi jeg blev så bange. Det er overhovedet ikke særlig rart, det der. Du er nødt til at lyse for helvede. Ej, tude er helt. Hvad er det? Det er ulækkert det her. Du skal lige kigge rundt om den her. Fint. Den anden vej, siger du. Hvorfor ser han så mange lyde? Den anden vej. Jeg kan De bruger alle vores drømme. Ej! Du må ikke snakke så højt, Jonas. Skal vi derind? They killed us! They got out! The variants! You can't fight them! You have to hide! Kan du ikke lide vandkameraet? Can unlock the main doors from security control! Han siger noget til mig. Er der en der? Så er du ham. Hvordan kigger jeg lige om hjørnet her? Kig nu den anden vej for helvede! Lad være med det der! Du irriterer mig! Hvor skal jeg hen? Ej, jeg kan virkelig ikke lide det her, Jonas. Det kan jeg ikke. Hvor skal jeg gå hen? Lige ude. Den vej, jeg peger, jeg skal gå. Little pig! Jeg fik chok! Han sagde nogle klamme lyde. Lad du mærke til det? And who are you, then? Jeg ved godt, hvilke lyder han siger. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Starter han igen? Man starter bare, hvor man drak, eller? Prøv at se, hvis det er Vil du ikke spille? Så skal jeg nok kigge på. Er du sikker? Hvorfor? Ja, okay, jeg vil gerne, men så skal du styre mus. Og så, Ej, jeg synes ikke, det her det er... Kom med. Ja. Jeg er helt rigtig. Kan man ikke se noget på den der computer der? Og så er det lige med på at komme ind. Hvor skal jeg få der?
gøre mig rundt. Jeg vil ikke lade være med det der. Jeg er leder efter batterier. Ikke lige blive tør for strøm. Det skal jeg lige kigge om hjørner. Ikke? Hvordan gør jeg det? Kan du... Ej, der var en der, var der ikke det? Lad mig lige se. Hvem er det? Du skal lave forbi. Skal man forbi? Hvad? Løb! Hej. Hvad er det for en? Hej gutter, mand. Jeg ved ikke rigtig snakke med det, tror jeg. Det er faktisk, man ikke kan snakke med det, så tror jeg, det bliver lidt sjovt. Det ligger den derinde. Hvem er den der? Hvad laver det? Så rammer han træ af det. Keep. Jeg lige kigge med igen. Men det er bare fordi, skal jeg derind igen? Så ligger fisk i tur. Helvede virker det ikke, den her. Ah! Er der nogen her? Så kommer der ikke en, der lige får det. Vi er jo lige ved at gå den plante der. Er det nogen? Er der nogen her? Kig lige den anden vej. Kig lige den anden vej. Helvede. Er det der? Skal jeg gå? Nå, jeg troede, han kom efter mig. Kan vi ikke lige kigge ind til badeværelset derinde? Hvad er det? Nej, men sådan ligesom der er nogen derinde. Jeg ser, hvor bange han er. Hvad er det lukket døren for mig? Hvor er det henne? Må jeg godt lige kigge om hjørnet? Lad være med. Ja, folk de skal være på hele tiden. Gå ind. Hvad laver du? Så bliver jeg først forvirret.
kaffe. Og det du siger, der er en penge. Er det ham der er farlig? Gå ind. Ikke bare sådan her. I'll find all you. Jeg kan ikke flytte! Ej, han lyder ulækker! Det er virkelig ulækkert, det der! Hvor ude! Ej, jeg kan ikke spise det der! Hvorfor gør han da ikke noget? Kan man spise det, eller hvad? Ej, jeg synes virkelig, det er behageligt, det der spil her. Hvordan Nå, det synes du? Hvorfor kan man ikke slås med ham? Nej. Jeg er virkelig en tid. I'll find all yours. Det er sjovt, så åbner han lige det andet. Hvorfor er han sådan en kæde og sådan noget?